præsenteres i samarbejde med Gevalia 1853. Hele dagen, så kan jeg lige så godt tage hjem. Så kom nu herud og hygge dig sammen med os andre. Så. Sikkert den ikke bliver meget bedre. Hør. Skal vi ikke male den lyserød, mens vi er i gang? En dør kan der ikke være lyserød, mand. Hvorfor ikke? Hvorfor fanden skal alle dørene her være lortebrune? Ja. Hvis vi tog ned en weekend, så kunne vi to malehus indvendigt og udvendigt. Det trænger gevaldigt til at fikses op. Det tager længere tid, end du tror. Ah, du kan vel nok ofre et par dage på din gamle far. Hvem var det, der så ned og besøgte ham, dengang han var syg? Der var jeg på Mallorca. Jeg kan sgu da ikke være begge steder på én gang. Desuden så skete der jo heller ikke noget. Så snakker vi ikke mere om det. Nu skal du se vores middagsmad. Hvad skal det nu til for? Ham her. Han skal grilles. Det er noget pjat. Ja, jeg tør noget ud i dem en gang imellem, men de smager sgu godt. Tøse dreng. Gå nu væk. Gå nu væk med dig. Hov! Der løb sgu aftensmaden. Tænker man er nødt til at finde sig i at være sammen med sådan nogen som jeg? Så nu skal det ikke stå og sige, mens jeg står ude på, så bliver jeg først for alvor gal. Ja, vil I ikke godt lade være med at komme op og slås? Han skal altid ødelægge stemningen. I er nogle pattebørn. Det er dig, der har ødelagt ham. Du har forkælet ham. Se ikke noget pis at stå og fyre af. Jeg har aldrig forkælet nogen af jer. Det er et af de principper, jeg har haft. Du og du så. Det er derfor, han er blevet sådan, som han er. Vil du sige noget til ham, eller så skal jeg. Det er dog mærkeligt, at det altid skal ende med et slagsmål, når I kommer herned til mig i den friske luft. Hold lige ind her. Jeg vil godt af. Hvad vil du? Jeg vil godt af. Du kan da ikke gå hjem herfra. Der er en times gang. Det er ikke noget at sidde og diskutere. Jeg vil gerne af. Nu. Okay. Hej.
Barcelona Club må åbne igen i morgen fra klokken 21 til 05. Hej. Hej. Nå, er det så i orden? Hvornår kan du gå? Om lidt. Du svarede ikke lige før. Ved du hvad? Det passer mig ikke så godt lige om lidt. Hvis det skal være, så skal det være nu. Jeg har heller ingen kontanter. Du skal ikke tænke på mig, jeg betaler jo selv. Ja, hvordan har vi det? Fint, du. Jeg skal da ikke mere over til de andre. Jeg venter på lige. Man skal jo heller ikke blande forretninger og kærlighed sammen, vel? Er der nogen, der ved, jeg er? Ah, det tror jeg ikke. Hvad så? Tager vi hjem til dig? Nej, ikke jeg. Hvorfor ikke? Jeg er træt. Jeg har været på arbejde siden kl. 12. Aftalt for længe siden, jeg kan ikke flytte mig så sent. Det skal ikke være nogen hemmelighed, og det er det vel heller ikke, at i et firma af vores størrelse kalkulerer vi med et vist svind procentuelt. Men når det faktiske svind pludselig stiger voldsomt, så er det meget betænkeligt. De skulle vel ikke have bemærket nogen uregelmæssigheder på lager? Nej, det har jeg ikke. Men når jeg spørger dem, så er det fordi vi anser dem for at være en af vores mest ansvarsfulde medarbejdere. Og de skal ikke holde dem tilbage, hvis de skulle støde på noget, der kunne vække deres mistanke. De kan stole på vores diskretion. Ja. Da de nu alligevel er her, vil jeg gerne betro dem, at vi har tænkt på dem som en mulig afløser for Poulsen. Hvad siger de til det? Det vil jeg blive meget glad for. Ja. Glæd dem nu ikke for tidligt. Sagen er ikke afgjort. Men som sagt, muligheden er til stede. Jamen, så siger jeg tak. Nå, hvad skulle du hos mesteren? Jeg så, du strøg dig ind. Nå, det var noget med ventilationen i Vandløs Bio. Jeg fik det til at køre sidste gang, så vi har mig til at se på det igen. Hej med dig. Hej. Hvad er det for en tid at komme på? Jeg troede, jeg gjorde dig en tjeneste. Men du måske også være fri for at være her. Vil du også være fri, så skal du bare... Hold nu op med din moralske opstød. Jeg var syg hele morgenen. Desuden kan jeg ikke indse, hvad der rager dig. Du kan da for fanden da ikke forstå, at det går ud over mig, hvis du kun kommer hver anden dag. Tag det roligt, bror. Er der måske nogen, der har klaget? Ah!
Hvad fanden er det for en tid at komme på? Det må du undskylde. Jeg havde nogle problemer det sidste sted, jeg var. Jeg kunne sgu ikke komme før. Undskyldninger har vi nok af. Kom i gang, det er etteren. Hvad fanden laver du her? Hej. Hvad laver du? Jeg rydder op. Hvad gør du? Jeg rydder op. Kalder du det at rydde op? Det har du da ikke noget med at gøre. Kan du så se at få lukket den kasse igen? Hvad rager det dig? Og skrid så, du har slet ikke noget at gøre her. Det kan du fandme tro, jeg har. Hvem var det, der skaffede dig jobbet? Jeg gider ikke en skid mere vrøvl med dig. Du skal skride med dig. Ved du, hvad du skal nu? Du skal til at finde dig et andet job, du skal. Nå, nu er jeg måske lige på at se fyret af min egen bror. Se, så kom afsted med dig. Du har da været, der er noget, du har misforstået. Jeg har slet ikke brug for nogen barnpige. Hvis ikke du skrider nu, så smadrer jeg kraften med fjeset okay, på dig. Okay. Så rider vi. Lad nu mig betale halvdelen. Din tegnbog har det sikkert ikke for godt. Det skal du bare lade mig om. Det skal du ikke til dig. Det gør jeg nu alligevel. Værsgo. Det passer. Tak. Så synes jeg også, du skal holde op med at betale til mig. Hvis vi bare deler udgifterne til nogen. Nu tjener jeg selv penge. Du kan sgu da ikke bare sådan afskære mig. Jeg kan ikke undvære låne. Det er da ikke noget med penge at gøre. Sådan noget brøv. Det var ikke din skyld, vel? Jeg vil bare ikke være afhængig af dine penge. Det vil jeg tænke nærmere over. Så ikke med. Hvad siger du? Siger jeg så ikke med til festen? Ej, lad du være at blive hysterisk. Selvfølgelig tager du med. Du er fandme ikke bestemt. Jeg kan da ikke mor mig, hvis du ikke er med. Gå bare til Lili med i stedet for. Ej, hold nu op. Lili har sin fordel, men du har det hele. Du skulle tage dine ting og flytte over på Barcelona. Nu er der det ved det. Jeg er nødt til at vise mig noget en gang imellem. Og det ene behøver ikke at rive det andet med sig. Fuld af løgn. Du tager dig hen for at være sammen med hende. Hold nu op, Janne, mor. Det med Lili, det er noget, der går ligesom med influenza. Hvorfor bliver du så ved med at snakke om hende? Ja, nu skal du fandme holde op. Det er dig, der bliver ved at vade i det. Det er ikke så underligt, når jeg går og været til grin for en anden i flere måneder. 2,5 måneder. Hvorfor skulle du også fortælle mig det nu? Kunne du ikke vente til en morgen? Gå lige på festen med. Du er så dum. Jeg kan ikke forstå, det er dig, jeg vil med. Ellers så var jeg skrevet for længe siden, for fanden. Vi kan ikke bare kræve ind og forlange mere i lønposen. Vi er nødt til at skære ned på fordringerne, og det gælder os alle.
Vi er jo afhængige af hinanden. Tror du, vi får jubilæumskrat til alle? Ja, hvis vi er artige. Og derfor det er helt afgørende for vores. Det bliver ikke i dag. Hvad mener du med det? Det er først den 19. der er den rigtige dag. Jeg er ligeglad, du. Jeg trænger ikke til penge. Det gør jeg. Det er dyrt at leve. 60 år er ingen alder, siger man. Men når det gælder virksomheder, sker det, at døden kommer som en tyv om natten. Og det er helt uden hensyn til alder. Må ikke nærmere, det er profitten, der kommer om natten. Man kan måske ovenikøbet sige, at det er også gamle, der står stærkest i dårlige tider. Vi kan naturligvis ikke være sikre på at undgå indskrænkninger. Men lad os nu glemme disse dystre betragtninger i dag, hvor vi samler for at fejre vores gamle firma. Det er jo op til os selv. Ja, det er op til os alle sammen, om vi kommer til at runde det næste hjørne. Skal vi lade fødselsdagsbarnet leve? Vores gamle firma, længe leve! Hurra! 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 Skål, Miske. Nu begynder han garanteret at samle ind til sit lille, tabre firma. Ved du, hvad han har? Han har fundet ud af, at vi skal stemme det hver gang, vi går på lokum. Er det også nødvendigt med dig? Du, hvor er din kone henne? Hun er influenza. Så er du altså ikke i snor i aften? Nej. Kun min egen. Du, vi har nogle reservepræger, der står heroppe ovenpå. Og jeg tror, vi får brug for dem. Skal vi ikke lade med at drikke så meget, som vi gjorde til julefrokosten? Kan du huske, hvor syg du blev? Ja, må ikke. Så skal du også komme op og hjælpe mig. Så er jeg fri for at gå to gange. Jeps. Tag dem. Hvad fanden er det? Hvad er der i den kasse? Opsedasse! Nej! Har du set Michael? Nej. Tror du ikke, han ligger og sover over i et af kontorerne? Den havde jeg jo ikke fået for lidt. Spejlet, øjnene er lyset blå, og munden til at kysse på om søndag. Hvorfor
spille lidenskab. Det dyrker jeg som videnskab. For resten er løst, så mange bærer til. Ved de, om der er noget nyt om min brors tilstand? Jeg kan desværre ikke sige dem noget. Men hvis de lige vil vente et øjeblik, så kommer overlægen. Til herr Michael Mortensen. Jeg er hans bror. Jeg er hans kone. Jeg kommer lige inden for operationen. I faldet har deres mænd pådraget sig en meget alvorlig hjernelæsion og hjerneblødning. Vi har opereret i 2 timer. Men han stod ikke operationen igennem. Han er død. Du behøver da ikke have noget med, hver gang du kommer. Jeg har chokolade til lånen. Jeg har været til firmafest. Nå, var det i dag? Ja, det har været hele dagen. Jeg skal faktisk i biografen. Så kan jeg være babysitter? Ja, det kan du godt. Hvad er der med dig? Ikke noget. Jeg må afsted. Vil du sætte dem her i vand? Det synes, de visner.
De skal ikke i vand, du. Hvis vi... Det var en køn begravelse, men det må have været dyrt. Det er da lige meget, far. Det skal vi ikke snakke om nu. Det var mig, der skulle ligge under jorden i stedet for. Så noget må du ikke sige, svigerfar. Jo, jeg må. Vi savner ham på lageret. Hvis det gelænder ikke havde været så gennemtæret, så var det aldrig sket. Det er min mening. Der skulle selvfølgelig ske en ulykke, før der blev gjort noget. Og det ved vi jo ikke noget om. Skal jeg køre dig hjem? Hvad? Nej, nu har jeg jo returbilletten. Og farvel, far. Farvel. Skal jeg køre dig hjem? Nej, jeg skal ikke den vej. Du har ikke hilst på Kurt. Hvad vej skal du? Jeg skal til Nørrebro. Og det passer fint. Inden I går, er der lige noget, jeg må snakke med dig om. Ja. Jeg lige pludselig kom til at tænke på noget. Der ved firmafesten. Jeg stod ude på toilettet og så ud af vinduet. Og så stod Michael og dig op på trappen med nogle kasser. Det var dig, ikke? Jeg kan ikke forstå, at jeg først er kommet til at tænke på det nu. Det må være chokket. Ja. Nå, det kan vi også snakke om en anden gang. Jeg bliver nødt til at gå. Vi ses. Jeg holder det over. Hvor længe har du kendt Michael? Hvorfor det? Nysgerrig. Vi så ret meget til hinanden i en årgang. Så er det egentlig mærkeligt, vi ikke har stødt på hinanden før. Kan der måske nok være noget om? Hvor længe har du kendt ham? Det må du altså ikke spørge om. Du, jeg har skide dårligt talt sådan noget med tal og sådan noget. Nå. Nå, men der er vel ingen far for, at vi må stå ind i hinanden forløbig, vel? Hej. Hey, du skal ind på kontoret.
Den gamle har lige sagt, at han vil snakke med dig inde på kontoret. Nå, det var godt, de kom. Værsgo og sidde ned. Der er noget, jeg vil fortælle dem. Deres svigerinde har i en senere tid flere gange ringet mig op og forlangt erstatning i forbindelse med ulykken. Men der er jo adskillige vidner på, at deres bror var temmelig beruset. Og der er jo ikke noget at sige til, at gelænderet ikke har kunnet modstå presse fra en voksen mand, der falder med hele sin vægt. Og det er i øvrigt også politiets konklusion. Nå, det var nu ikke mit indtryk, at min bror var særlig beruset. Men for at vende tilbage til deres svigerinde, så var hun temmelig uforskammet sidste gang, hun ringede. Jeg forstår, at deres svigerinde er oprevet, men de må til gengæld også kunne forstå, at jeg ikke har nogen mulighed for at imødekomme hendes krav. Ja, ja. Nå. Man må jo nok sige, at hun er i en situation, hvor man må undskylde hende. Ja. Tak. Det var sådan set alt. Tak. Har du hørt det med Bernhard? Hvad for noget? Han har fået Poulsens stilling som salgskonsulent. Ja, det er noget, der giver flere grunker i lønningsposen. Jeg må ikke. Der er nogen, der er heldig. Hej mere. Har du meget penge? Ja. Og så meget rart. Der er lidt tomt på væggen. Bordet har jeg fået af min far. Det er fra et dødsbo. Jeg kan godt tænke mig farvefjernsyn. Jeg ved et sted, hvor du kan få det helt billigt. Lamper og tæpper og farvefjernsyn, alt muligt. Vil du ikke sidde ned? Hvor kender du det sted fra? Michael havde så mange forbindelser. Nå ja, det er jo klart. Hvad er det for et sted? Jeg tror ikke, du kender det. Derfor kan du godt fortælle mig, hvad det hedder. Barcelona Club. Hvad var det forresten, du ville? Snak med dig. Om hvad? Om Holm. Om ham. Han sagde, at du havde ringet. Det skal du ikke gøre. Michael har et dårligt rygte i firmaet. Det er da løgn. Du skal ikke begynde at sige noget dårligt om Michael. Du skal i hvert fald ikke ringe til ham. Det får du ikke noget godt ud af. På én betingelse. Vil du ikke have noget mere at drikke? Du stod sammen med Michael op på trappen, ikke? Hvorfor vil du ikke indrømme det? Det var jo ikke din skyld, han faldt ned, vel? Det er noget, du bilder dig ind. Jamen, jeg så det jo. Hvorfor går du ikke til lægen? Får nogle nervetabletter? Der er ikke noget at sige til, hvis du er helt ude af den. Hvad er der vejen med dig? Du virker så underlig. Du er ikke, som du plejer at være. Vil du ikke have noget mere at drikke?
Skål. Lidt koldt. Fryser du? Du kan låne min jakke. Det er ikke fordi, jeg har tænkt mig at forføre dig. Det tror jeg da heller ikke. Hvis der er noget, jeg kan hjælpe dig med, så skal du bare sige til. Det er pænt af dig. Skal vi ikke have noget musik? Jeg er hans bror. Du ligner ham ikke.
en farvefjernsyn. Hvordan skete det? Han faldt ned ad en trappe. Det var til en firmafest. Vidste, der var noget galt. Vidste det. Hvad er der sket? Det er Michaels bror, han spørger efter farvefjernsyn. Har han nogensinde sagt noget om mig? Nej. Nej, det har han ikke. Kom. Så er det bare den vej. Gå nu bare op, det gør ikke ondt. Jeg er Michaels bror. Kan du komme lidt nærmere? Vi kan næsten ikke høre, hvad du siger. Du er så langt væk. Jeg er Michaels bror. Jeg har hørt noget om nogle farvefjernsyn. Har du det? Ja. Vil du ikke have noget at drikke? Jo, tak. Sæt ned. Det var synd, det der med Michael. Han var en flink fyr. Jeg kunne godt lide ham. Du vil gerne have et farvefjernsyn? Ja. Det kan vi da godt finde ud af. Det er skide billigt, hvis du kan betale det kontant. Hvor meget koster det? Du kan for eksempel få et splinter nyt 21 tommer til 1800. Det er da ikke så galt, vel? Nej, det er sgu billigt. Det er kontant. Kan du klare det? Du ligner ikke din bror ret meget. Heller ikke i pengesager. Han skylder os faktisk en del penge. Han har aldrig betalt dem tilbage. Det er jo lidt af et problem for os. Ved du, det er hårde tider. Ja, det kan jeg sgu godt forstå. Jamen, det må I da have tilbage på en eller anden måde. Ja, det ville jo være det mest rimelige. Vi tænkte på at sende regningen til konen. Men jeg synes, det var synd for hende. Det er jo mange penge. Hvor meget drejer det sig om? 3700. Så meget. Vi går ned og finder et fjernsyn til dig. Tak for det. Du husker lige de der andre penge, ikke? Skal vi sige på mandag? Så er det en aftale. Hvad for noget? Det der skulle du aldrig komme mig ved. Hvordan fanden vil du have, så skaffe det? Det er ikke mit problem. Hvis du ikke har gysserne, så er du jo arbejdet dem af. Vi kan godt bruge på mandag. Hold så kæft, ikke? Du snakker for meget. Jeg har sgu arbejde. Det kan du klare i en fritid. Du er sådan en pæn mand, ikke? Du vil ikke skylde nogen noget. Vel?
Nå, men skal vi ikke sige skål til hinanden, og tak for det, kom helt herned. Skulle vi ikke lige vente, så vi kan få Janne med? Skål, Janne. Skål. Skål. Værsgo, skat. Man har det nu alligevel godt her ude på landet. Stille og roligt. Jeg kan huske, da I var små. Ja, du var sgu ikke særlig stolt af at have en far, der var produkthandler. Nej. Michael havde ikke haft noget mod at overtage geschæften, hvis ikke du absolut skulle have blandet dig. Der var jo ingen fremtid i det. Du skulle altid spille store bror for ham. Skal vi ikke lade Michael vide i fred? Hvorfor det? Må jeg godt gå alene? Så du store kineser. Du har slet ikke spist noget tøs. Husk at sige tak for mig. Tak for mad, bedstefar. Velbekomme. Gå du ud og pluk nogle mælkebøtter til kaninerne. Det kan de godt lide. Se min revgrav. Ja, der er altså ikke nogen røg dernede nu. Hvor ved han det fra? Han ved så meget. Ja, hvis du stikker hånden derned og holder den lidt derinde, og du så trækker den ud igen og stadig har fem fingre, så er det fordi der ikke er nogen røg. Det passer ikke. Prøv bare. Der er fingrene. Hvad sagde jeg? Der er altså ikke nogen regler. Er du begyndt at arbejde igen? Jeg kan godt lide den gamle. Han har noget over sig, ligesom Michael. Ja. Hvad havde du egentlig mod Michael? Ikke noget. Tværtimod. Jo, du havde. Hold så op! Janne. Skal vi ikke lade være med at være på nakken af hinanden? Jeg er ikke på nakken af dig. Du tror da i hvert fald ikke på, når jeg siger, at jeg ikke stod sammen med jer på trappen. Nå, det... Det er jeg blevet enig med lægen om at glemme. Ja, jeg har fået nogle skønne nervepiller. Han sagde, at jeg havde fået et chok. Det var ikke noget underligt i. Det var slet ikke sikkert, at jeg havde set noget. Ja, det var måske bare noget, jeg bildte mig ind. Det er nok bare mig, der er blevet skør. Nå, så slemt er det vel heller ikke? Vi skal hjem! Så, kom. Du, jeg vil gerne melde lidt op. Nej. For at snakke? Ikke nu. Kom, skat.
Det koster 100. Det er i orden, du. Det skal være nu. Hov, du. Hey, sæt dig derovre. Kom, sæt dig nu ned. Stå udenop og kom herover og sid. Kom. Her. Tag den på forsædet. Hvad skal du nu? Hvad? Vil du ikke med? Ud at danse? Danse? Hvad hedder du? Jeg er på arbejde. Hvor meget tjener du? Jeg betaler, hvad det koster. Det bliver sgu en dyr fornøjelse for dig. Nå, hvad fanden? Man får jo ikke noget, uden man betaler for det, vel? Det ved jeg ikke. Det kan da godt være. Skal du ikke med? Ud at jænge? Hvad? Jeg betaler. Det hele kommer an på penge, du. Det er dem, der afgør, om man har det godt eller dårligt. Man kan da godt have det dårligt, selvom man har penge. Jeg vil sgu hellere have det dårligt med en svømmepool. Hvordan? En ude. Nå, jeg kan slet ikke svømme. Se nu mig for eksempel, ikke? Jeg havde regnet med et nyt job. 500 kroner mere om måneden. Så jeg har skiftet min bil ud. Jeg begyndte at se mig om efter en ny lejlighed. Og hvad får jeg så? Røv og guldsand. Hvad så med din kone? Hun vil ikke se mig mere. Så må du jo finde en anden. Ja. Det ved jeg sgu ikke, om jeg har råd til. Salut til Lotte. Så må du finde en, der har penge. Hvad med dig? Jeg har sgu ingen penge i banken. Der er omkostninger i det her felt. Du er helt af helvede til sådan at være rundt på gaderne hver aften. Værst er, at man fryser. Man kan jo ikke så godt klæde sig varmt på. Oh, nej, det er klart. Men det giver sgu da meget godt, gør det ikke? Ikke, hvis vi bliver ved på denne her måde. Så det er altså ikke dig, der skal låne mig 10.000? Til hvad? Ja, så man kunne komme væk fra det hele. Ned og bo på luksushotel med hele familien. Nej, det er vist ikke mig. Kone er ellers altid at stå. Skide sød. Hun er sådan mørkhåret. Krøller og grå øjne. Jeg har også en lille pige. Lånhed. Altid. Men det går helt af helvede til. Skal vi ikke have noget at drikke? Jo. Hej. Hvad laver du her? Er der noget i vejen? Der er noget, jeg må snakke med dig om. Jeg ved ikke, om du kan hjælpe mig. Hvad mener du? Jeg er lidt ude af skide. Du bliver nødt til at hjælpe mig. Ja, selvfølgelig. Der er nogen, der har ringet og vil snakke med Michael. Om hvad? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke rigtigt, hvad det er for noget. Jamen, hvad siger de? Ja, de vil snakke med ham.
Han skyldte dem nogle penge. Jeg har ikke nogen. Ved du ikke noget om hvem det er? Nej. Ved du hvad? Du følger jeg dig hjem. Så hiver du stikket ud nogle dage. Så skal jeg prøve at se, om jeg kan gøre noget for dig. Tror du virkelig, du kan hjælpe mig? Skal du bare overlade til mig? Ja. Hvor er din bil? Har jeg ikke nogen bil mere? Jeg troede da ikke, du kunne leve uden bil. Det troede jeg skulle heller ikke. Men jeg er nødt til det. Ja, blandet landhandel, du. Så hedder det kaffe og en grå alt sammen. Smart, ikke? Jeg arbejder for en fin grosserer. Medlem af Rotary og ridder af Dannebrog og alt det der. Det er da løgn. Det er i hvert fald rigtigt, at det hedder kaffe alt sammen. 25 kilo luksusblanding. 110 grader billedrør, farve, fjernbetjening. Kom nu. Tag det dog roligt, mand. Lusens kaffe. Lad nu være. Du trænger sgu til en strammer. Prøv at se ham deroppe ved baren. Jeg sagde til at holde øje med mig. De tror, jeg er ved at springe. Det er jo bare løgn. Jeg var ikke dum, vel? Så snart de tror, de har noget på en, så vil jeg holde øje i hovedet og rev. Bare fordi jeg brokker mig til Lille. Nå, er det dig? Savner du os? Hvor er Lille hen? Vi bliver nødt til at sende hende på ferie. Hun bliver liggende i sengen hele dagen og stod ikke op. Det går jo ikke i det lange løb. Nå, hvad drikker I? Whisky. Har du råd til det? Ved du, hvor Lille er henne? Nej, hun interesserer mig heller ikke. Altså, jeg brokker mig over, at jeg synes, vi fik for lidt i forhold til, hvad de høje herrer stryger ned i lommerne. Ikke? Dem, der laver arbejde, de får en lorteløn. Og dem, der ikke laver en skid, de får det hele. Jeg tror, jeg skal få en fed fidus, i stedet for at slide mig ihjel på en fabrik. Altså, ham, der fik mig ind i det her. Det kan også være lige meget. Der skal kun være en enkelt kasse. Den klarer jeg selv. Du venter bare her.
Hvad laver du her? Du har ikke tænkt dig at blande dig i vores arbejde. Det bryder vi os nemlig ikke om. Kan du godt forstå det? Er I klar over, hvem der slog dem ned, herr Mortensen? Nej. Jeg kendte de ikke vedkommende? Nej, jeg så ham ikke. De så ham ikke? Nej. Jeg blev slået ned bagfra. Der var nærmest sådan en skygge. Hvad gjorde de nede på baneterrænet? Jeg skulle nå et tog. Kan du lige nå til den varevogn, der holdt nede på vejen? Nej. Hør du her, det er jo slet ikke dig, vi er ude efter. Men vi er jo nødt til at finde ud af, hvad der er sket. Hvis de er ude i noget, er vi de eneste, der kan hjælpe dem? Jeg ved ikke andet end det, jeg har sagt. Du ligner jo slet ikke en, der vil ind i alt sådan noget. Hvis de kommer i tanke om et eller andet, der vil hjælpe med opklaringen, så vil jeg gerne have, at de ringer til os. Jeg er nummeret på stationen. Jeg håber ikke, det her var for længe. Vi beholder dem til observation i døgn. Det har jeg ikke tid til. Jamen, det er noget, vi altid gør, når det drejer sig om en hjernerystelse. Jamen, det har jeg ikke tid til. Jeg må hjem. Så, nu skal de bare tage det stille og roligt. Så, læg dem nu roligt ned. Det er sgu vigtigt. Jeg må hjem. Ja, vi kan selvfølgelig ikke beholde dem mod deres vilje. Så må de følge med over til lægen. De skal skrive under på, at de forlader hospitalet på eget ansvar. Er de sure? Bor de alene? Alene? Ja, der må være nogen til stede, hvis de pludselig bliver dårlige. Nå, men det er der. Vil de være venlige at skrive under her? Så underretter vi politiet om, at de er taget hjem. Hvad er der sket? Ikke noget særligt. Jeg er faldet. Jeg kom lige fra skadestuen. Jeg tænkte på, om du måske gav en kop kaffe? Ja, vi sidder lige midt i den. Hvem er vi? Lones klasselærer. Hvad skal han her? Ja, han tager rundt og snakker med forældrene, hvis der er nogle problemer. Det må sgu da være noget nyt, det har jeg aldrig hørt om før. Men det er noget nyt. Jeg har aldrig vidst, der var noget galt med Lone. Ja, sidste uge ville hun ikke i skole. Hun siger, der er nogen efter hende. Det ordner jeg. Men skal vi så ikke gå ind og snakke lidt om det? Nej, jeg er lidt træt. Du kommer for at spørge, om du kunne gøre mig en tjeneste. Jo. Kunne jeg ikke få lov til at bo hos dig et par dage, uden der var nogen, der hørte noget om det? Hvad er du bange for? Det er bedst, du ikke ved noget. Det lyder mystisk. Jamen, jeg kan også godt gå, hvis det er. Nej. Du kan sove i soveværelset, så ligger jeg i stuen. Vil du ikke sove med mig mere? Nå. Jeg vil helst ikke begynde igen. Jeg har det så godt nu. Ja. Men jeg bliver nødt til at gå ind. Han venter på mig. Klart. Du ved, hvor det hele er.
Det tager jo sin tid, ikke? Jeg er i hvert fald glad for, at vi fik snakket om det. Ja. Det er svært at gå med problemerne selv, ikke? Jo, det skal man. Det er så stort. Ja. Okay, farvel. Jeg troede, du sov. Hvad var han ude på? Hvad mener du? Han er måske lige din type. Hold op med det pjat. Han skal i hvert fald ikke komme her med sig på. Synes du ikke, du skulle gå ind i seng? Giver du ikke nyt? Jeg har ikke nogen. Forstår fandme ikke, hvad du ser hjemme. Jeg er rigtig klog. Der er selvfølgelig ikke noget at sige til, hvis du trænger til en mand. Hvad har han, som jeg ikke har? Vil du godt gå ind og se? Jeg skal op på arbejde klokken 7 i morgen. Jeg går i seng, når det passer mig. Flyt dig. Du har altid været for fin til mig. Det passer jo ikke. Hvornår skal vi være sammen igen? Jeg aner det ikke. I hvert fald ikke, at han kommer rendende her. Det er slags for koordinat på skolen. Du kan jo sådan set ikke bestemme, hvem der skal besøge mig. Han vil bare i seng med dig. Du må være fuld. Der er ikke godt så med dig. Jeg kan ikke holde dig ud! Undskyld. Jeg har det ikke så godt. Jeg er slået i hovedet. Jeg har sgu så mange problemer. Jeg trænger til at snakke med nogen om det. Det er helt af helvede til. Det er Christian. Jeg er sgu blevet syg, du. Ja. Ja, jeg ved ikke. Det er noget influenza eller sådan noget. Ja, der går nok et par dage. Ja. Jeg skal nok ringe, hvis det varer længere. Okay.
Jeg skulle hilse og sige, at de savner dig henne på Barcelona. Du skulle tage og kigge dig hen i eftermiddag. Det kan ikke betale sig for dig at blive væk. De skal nok få fat i dig alligevel. Ja, jeg vil gerne tur sydpå. I stedet, hvor der er noget sol. Kan man komme afsted i dag? Lige et øjeblik. Der var de heldige. Vi har en afbestilling til Kreta i aften kl. 19. Det passer fint. Hotel Nora. De får et enkeltværelse med bad og halvpension. Hjemrejsen om 14 dage den 18. kl. 23.30. Ja, ja. Normalprisen er 1745. De får den for 12,90. Fint. Jeg beder om navn og adresse. Christian Mortensen, Lærkevej 12. De betaler hen ved kassen. Ja, tak. Må jeg lov at betale? Ja. En rejse til Kreta. En rejse til Kreta? Ja, det var noget med 1295 kroner. Ja, det er korrekt. 1295. Må jeg betale med check? Ja, det er i orden. Må jeg låne deres kuglepen? Ja, værsgo. Tak. Har de et ID-kort? Ja. Tak. Lige et øjeblik. Desværre. Jeg har lige talt med banken. Der er ikke dækning på deres konto. Det var da mærkeligt. Hør min kuglepen. Tak. Dag. Au, hvor har du været henne? Jeg har det ikke så godt. Kan du give mig en bajer? Jeg vil gerne have en bajer. Jo. Hvad tænker du, vi har set noget til dig? Jeg har lige været troet, du ikke kom mere. Ja, jeg skulle også tænke på at skifte værtshus. På med det. Hvad med, om du kommer hjem til mig en dag, så kan vi snakke bedre. Hvad fanden er det dig? Hvad er der sket? Vi sidder lige og snakker om det. Hvad med at komme over på? Tager vi sjusserne der? Ligesom hyggeligere. Når man snakker om solen, så skinner den. Dag, Christian. Dag. Vil du have noget at drikke? Ja, tak.
spiller du? Det ved jeg sgu ikke. Det er længe siden, jeg gjorde noget ved det. Ikke så beskeden. Den er i hånden. Det er skummer. Du lægger ud. Stor flyde. Og du har haft en snak med politiet. Jeg har været på skadestuen. Skulle du ikke passe lidt mere på dig selv i fremtiden? Tænk bare på Kurt. Det var en værre historie med ham. Hvor du været hen så længe? Vi har savnet dig. Du har da ikke tænkt dig at holde op, vel? Der er nemlig kun én her, der kan holde op. Og det er mig. Koncentrer dig om spillet, mand. Det er din tur. Står og snorre. Du skal ikke gøre noget, du kommer til at fortryde. Jeg har det ikke så godt. Jeg må ud og have noget luft. Hov, hov, hov. Bor Jan ikke her? Jo, hun er nede at vaske. Men du kan jo komme ind for at vente på hende. Christian. Hvordan er det, du ser ud? Hvad er der sket? Nå, det er ikke noget. Jeg er bare faldet. Det er længe siden.
Har du haft travlt? Ja. Overarbejde. Vil du ikke have noget kaffe? Jo, tak. Nå, er du blevet forlovet siden sidst? Jeg kom for at fortælle dig, at du havde ret i det, du sagde dengang. Hvad for noget? Jeg stod på trappen sammen med Michael, dengang han faldt ned. Altså, begynder du nu på det igen? Det er jo længe siden. Man kan ikke holde ud at gå og spekulere over det samme og det samme. Kan vi ikke snakke om noget andet? Jamen, nu fortæller dig det. Altså, det interesserer mig ikke. Det gør jeg hverken heller fra eller til. Forstår du da ikke, hvad det er, jeg siger til dig? Altså, jeg vil ikke snakke om det, det har jeg sagt. Så går jeg til politiet. Nå. Skal det være morsomt? Nej. Altså, du er ikke til at blive klog på. Hvad kan vi hjælpe dem med? Hvad er der sket? Jeg slår min bror ihjel. Hvad var? Jeg hedder Christian Mortensen, og jeg har slået min bror ihjel. Hvornår skete det? Det er længe siden. Hvor er det hen? Det var på Skandiatær, ude i Hvidovre. Det vil de gerne bragt ud af verden. Ja. En mand til ekspeditionen. Hvordan skete det? Jeg skubbede ham ned ad en trappe. En jerntrappe. Til en firmafest. Ja, så må de betragte ham som anholdt. I vil vende i tømdommerne. Hvad er deres efternavn? Mortensen. Fornavn? Christian. Hvad er deres personnummer? 02 11 38 streg 16 87. Hvor er de født? Kalundborg. Ja, tak. Og adressen? Lærkevej 12. Bispebjerg. Ja, tak. Har I tømt på lommerne? Ja. Ja, det er ordentligt. Tak. Vil du føre Mortensen til kriminalen? Ja. Den er vej. Thank you.
Programmet blev præsenteret i samarbejde